Hej vægt! Så blev det september måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvordan din måned kommer til at se ud. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at den her video det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, vil det kræve en privat læsning. Så klik ned i hjørnet og send mig en besked, så finder vi ud af det. Den her video, det er til alle vægt, sol, måne og ascendant. Jeg synes, vi skal komme i gang, fordi der er godt nok lidt på tapetet her for september måned for vægten. Det første kort, jeg har trukket til dig, det er stavenes page, og det første, jeg lagde mærke til, det er ligesom den her stav, som er i flammer, og så har vi fuglen, der spreder sine vinger. Så, og det her, det er et symbol på fuglen, Phoenix. Og jeg var simpelthen nødt til at slå det op, fordi jeg er ikke så god til de der symboler endnu. Og fuglen Phoenix handler primært omkring at genopstå. Så og det her med at blive genfødt og det her med at der skal ske en fornyelse. Så du gennemgår altså en periode i dit liv på nuværende tidspunkt, hvor du er ved at forny dig selv. Der er ved at ske en forandring med dig og hele dit væsen. Og det kan altså godt konflikte lidt, fordi du lige skal have din krop med dine tanker. Men du er altså du er på vej videre, fordi vi ser ryggen på patienten her, og han har altså vendt sig for at træde fremad. Så du er altså du er målsat, og du er målbevidst på, at der skal ske en forandring, og der skal ske en udvikling. Og den eneste måde, at den her forandring den kan ske, det er ved, at du træder frem i lyset og fortsætter med at gå. Så der sker altså den her kæmpe udvikling med dig. Og vi har alle stjernestøvet i baggrunden, og det fortæller mig altid, at universet er særlig opmærksom på os. Så vid, at den her proces, som du gennemgår nu, der har universet altså en finger med i spillet og hjælper dig igennem hele den her proces. Stol på dig selv, og selvom det måske er lidt enemandsland, du går i her i september måned, så er det altså en vej, du har brug for at gå alene, fordi meget af det handler om din indre rejse. Når det så er sagt, så har vi altså stavenes konge. Og stavenes konge, han sidder på sin kongetrone, og foran ham der er træet med en kæmpe, kæmpe giftslange. Så du begynder altså at se tingene for, hvad de er, og du er særlig opmærksom på mennesker og omgivelser, som ikke er gode for dig. Og det er altså med til at fremme hele den her proces, hvor den her forandringsproces, som du befinder dig i. Du ser tingene for, hvad de er, og det kan godt virke lidt, det kan godt virke lidt skræmmende. Og for nogle af jer, der vil I altså flytte jer fra en situation, der ikke er god, fordi I finder ud af, at tingene ikke er, som du regnede med, eller at der er nogle ting, du ikke har set, som du først ser nu. Det håber jeg giver mening, at det ikke er for meget vrøvl. Og det siger jeg, fordi at du har 8 bærer, og 8 bærer handler om at vende sig fra det, der ikke fungerer for en længere. Og man må sige, det fungerer ikke, at han stor, sulten, farlig slange i udsigt, det skulle jeg til at sige. Så derfor
Derfor vælger du at pakke dine ting og gå din vej. For nogen vil det handle om, handler det simpelthen om, hvad hedder det, dårlige vaner, som I får bygget om på. Det kan være spisevaner, det kan være rygning, det kan være helbredsmæssige ting. Måske du ikke har gået i træningscenter og begynder at træne noget mere. Det kan være sådan nogle ting. Men det kan altså også være mere alvorlige ting, som et parforhold, som har været giftig. Et parforhold, hvor der har været vold, hvor der har været trusler, eller som bare har været giftig, uden at det behøver at være, være misbrug, der er involveret, hvor du simpelthen pakker dine ting og går din vej. Det kan være arbejde, hvor der har været dårlig stemning. Det kan være værdier, der ikke er blevet overholdt, at det er det, der er slangen her, og det er derfor, du går. Det kommer helt an på, hvor du befinder dig i dit liv. Men du vælger altså at vente mod nyere og bedre tider. Vi har solen heroppe, og solen bringer altså glæde med sig. Så du ved, der venter dig noget godt på den anden side, selvom det er en svær periode, som du gennemgår. Og solen, udover at den varmer vores krop, så får den altså også vores endorfiner i hjernen til at blomstre i vores krop, og det trænger vi til, fordi det er glædestoffet, så det kan vi kun få for lidt af. Der vil altså være, altså du har fem bæger, og fem bæger handler altså om græde over spild mælk. Så du vil altså føle dig lidt tørmodig. Det påvirker dig. Og selvfølgelig gør det. Men ved det er kun for en periode, og det handler rigtig meget om de tanker, som du gør dig, at nu har du taget den her beslutning om at starte på en frisk, om at der skal ske noget godt, så du kan komme ud af det her, der er usund for dig, så du kan få den her genopståelse, så du kan forny dig selv. Og så der er altså noget sørgmodigt, som du har brug for at få igennem dit fordøjelsessystem. Men ved, at der er altså en, hvad kalder man det, noget godt for enden af den her tunnel, der venter der sig altså noget positivt, fordi lige så snart, at du får tørret øjnene og forventer om, så ser du den her blomst. Og hver gang, at vi ser en blomst, eller jeg ser en blomst i tarotkort, så siger jeg altid, at det handler om den her personlige udvikling. Og du gennemgår i den grad en personlig udvikling her i september måned. Det er altså svært for dig, og det er også lige så meget, fordi du gennemgår den her periode alene. Du står alene ude ved nogle klipper og ser de her tre bæger, som er væltet foran dig. Så lige så snart du får ændret dit mindset, lige så snart at du kan se, hvorfor alt det, der sker her i september, hvorfor det ligesom sker for dig, Så kan du smide den her kappe, så kan du smide det her forsvar og den her tristhed og vende dig mod det glade og det positive og se den her smukke blomst, som er til dig. Og jeg vil lige sige, for jeg har nemlig jeg har også et bundkort til dig, og det er fire svær. Og fire svær handler om at restituere. Det handler om netop det her med at være opmærksom på dine tanker. Hvad tænker du om situationen? Hvad tænker du omkring dig selv? Hvad tænker du om omverdenen? Og jo mere konstruktiv du er i dine tanker, jo hurtigere kommer du ud af de fem bære. Altså jo hurtigere kommer du ud af den her tristhedsfornemmelse, som du vil befinde dig i. Vi ser kongen her på sin trone,
og han får så lige en lille powernap, så måske i virkeligheden, at du skal sørge for at få lidt ekstra hvile her i september måned. Tag en morfar på en halv time på øjet, hvis du har brug for det, eller lyt lidt ekstra til mindfulness. Jeg kan helt klart anbefale The Honest Guys på YouTube. Det er klart min favorit. Så hvis du er til mindfulness, og du godt kan lide at høre engelsk, så lyt til de her to australske mænd. De er simpelthen fantastiske. Men kortet symboliserer i hvert fald, at du skal restituere. Og sørge for at få noget hvile og have fokus på dine tanker. Og jeg synes lige, jeg vil afslutte med en positiv afslutning, så det hele ikke bliver så tungt og dystert. Og derfor har jeg trukket et kort mere til dig, som er bærendes dronning, så ved, at når du kommer til slutningen af september måned, så er der altså en sejrs følelse. Vi har dronningen, hun sidder med det her bære, og er fyldt med forventninger og mod på livet. Vi har vandet for neden her, og vand, det er følelser, og lad mig lige se. Man kan se faktisk, at det vælter ud med vand her under hendes kjole. Så der kommer altså, du kommer til at sige nogle følelser højt. Du kommer til ligesom at lette dit hjerte. Og det gør altså, at skyerne fordamper, skulle jeg til at sige. Noget af det her tankemylder, det fordamper, fordi du får sagt nogle af de ting, som du har inde i dig selv, dem får du sagt højt, og det kommer altså til at lette dig. Når vi har bærendes dronning, hun er omsorgsfuld, hun er gavmild, og hun er den her enhver mor, som giver sit barn omsorg. Så jeg har også lyst til at sige, husk nu at være særlig god ved dig selv her i september måned, og yd lidt ekstra omsorg for dig selv og de følelser, som du gennemgår. Apropos, at det har jeg slet ikke lagt mærke til før, men vi har fuglen Fønix her, og vi har faktisk også fuglen Fønix her. Så der er virkelig en nye begyndelser til dig. Kortet hedder også nye begyndelser, begynd dit nye liv. Så der jeg må sige, der er fart på drengen, og det er altså i positiv forstand, fordi vi har solen i baggrunden, og vi har også solen her. Så du går altså mod nye tider, du går mod det glade, du går fra, at det har været svært, at det her med at blive bedraget, det her med at blive svigtet af mennesker, som man holdt af, til at tage ansvar for dit eget liv og gå mod lykken. Det næste kort, du har fået, det er originalitet, vær din egen frontløber. Så det her med at tage ansvar for dit eget liv, at det er okay. Det er okay at være i kulkælderen. Det er okay, så længe at du husker, at du skal ikke blive nede i kulkælderen. Du skal altså op af kulkælderen igen. Og nogle gange, den måde, vi kan komme det på, det er ved at tage et hvil, ved at tage et powernap, ved at lave noget mindfulness, eller gå til yoga, eller hvad der nu end virker. Nogle tager en tur på mountainbike, altså vi er jo forskellige. Men jeg tror, du har forstået pointen. Det næste kort, du har fået, det er innocence. Altså, innocence handler om at tage tid til at lege og være lidt et barn igen. Så måske du skal tage til stranden og lave et sandslot. Måske du skulle tage og cykle en tur på din mountainbike, hvis den bare står og samler støv. Eller du skal i hvert fald ud og have lidt glæde. Måske du skal ud og kravle lidt i træerne, eller
ud og plukke nogle blomster, whatever that works, altså, men ud og, og finde dit indre legebarn frem igen, frem med Trivial Pursuit eller, eller et eller andet, og så lave en, en spilleaften derhjemme, du vil altså virkelig have godt af det. Vi har månen her i baggrunden, så lyt til din intuition, stol på din mavefornemmelse og... Og gå efter det, som kommer til dig. Så har du fået awareness, som handler om, at du skal leve i nuet. Det er dig, der er i centrum i dit liv. Og hvis du vil fremad, så er du nødt til at tage skridtene fremad. Stol på dig selv og hele den proces, som du gennemgår. Det allersidste kort, jeg har trukket til dig, det er, hvilken krystal, der kan styrke dig her i september måned. Og du har fået en opal. Giv dig selv lov til at lyse og skinne. Du bliver guidet til at være modig og vise din store personlighed til verden. Altså, det er da godt nok nogle smukke kort. Ja. Det var, hvad jeg havde til dig, kære vægt. Tusind tak, fordi du følger med. Tak, fordi du deler mine opslag og kommenterer. Jeg bliver så glad for hver eneste kommentar, der kommer. Jeg er så begejstret. Bare i august måned har der været 17.000 på min side. Se mine videoer. Så det er virkelig overvældende, og uden dig, så var det her ikke muligt. Så tusind tak, fordi du er her. Det betyder utrolig meget. Smid en kommentar. Skriv til mig, hvis du vil have en læsning, og ellers så ses vi i oktober måned. Tak, fordi du fulgte med. Hej!